BYD Sea Lion 7 er enormt meget bil for pengene. Den ser godt ud, den er luksuriøs, og så viser den teknologiske vej med et nyt, kæmpestort traktionsbatteri af LFP-typen. Men det er også lidt bekymrende, at WLTP-rækkevidden på bilen den ikke er mere end 502 km set i forhold til det her batteris størrelse. Og for det ikke skulle være nok, så er det også, at LFP-traktionsbatteriet i bunden af bilen her, som den er i øjeblikket, faktisk heller ikke prækonditioneres forud for DC-opladning. Og med min erfaring med elbiler, så kan det altså godt gå hen og være lidt af en udfordring. Og derfor, der langturstester jeg den her bil. Se også, hvordan den lader, når den er på langture. Og i den her video, der får du også de 5 bedste, men altså også de 5 værste sider, jeg kan fortælle dig om en BYD Sea Lion 7. Videoen her er bragt til dig i samarbejde med Energi. Energi er det energiselskab, jeg selv bruger, både til strøm til huset, men altså også med den ladeaftale, jeg bruger til at lade min egen private elbil med. Det gør jeg, fordi jeg godt kan lide den ordentlige måde, tingene foregår på, og så er priserne rimelige. Videoen her er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Når du finder et værksted med Det Grønne E på facaden, så finder du et værksted, som har specialiseret sig i at servicere og reparere el- og hybridbiler. Så er videoen bragt til dig i samarbejde med Keratech. Keratech er eksperter, når det drejer sig om dæk og fælger og dermed komplethjul til elbiler. Sidst men ikke mindst, så er videoen her bragt til dig i samarbejde med Midtvest IT i Herning. Midtvest IT har specialiseret sig i telefoni og sikkerhedsløsninger til virksomheder. Og via deres website, så kan du eller din virksomhed kigge nærmere på, om jeres IT- eller telefoniløsning er den rigtige. Husk, der ligger relevante links i videobeskrivelsen, og at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Når du skal på langtur i en elbil, så har dit energiforbrug, og det er så dermed din rækkevidde, ekstremt meget at gøre med din hastighed. Og derfor så gør jeg det i den her video, at jeg laver 2 forskellige langturstests. Den første tur, jeg har tænkt mig at køre, det er en 140 km landevejstur rundt om Ringkøbing Fjord. Det kræver naturligvis lidt forberedelse her i indkørslen først. Jeg plejer at navigere mod Søndervig. I øjeblikket, der har jeg 60% state of charge, det kan jeg lige vise her. Og den siger, at jeg lander i Søndervig med 43% state of charge. Det vil sige, at den mener, at jeg har et forbrug på 17% point, hvilket lyder meget plausibelt. Så skal vi også lige have nulstillet mit forbrug. Det gør vi her. Og så tror jeg, at vi er good to go, når jeg lige får startet mit stopur. Jeg er indkommet til Søndervig med 44% state of charge, og faktisk 1% mere end bilen forudsagde, hvilket jo er rigtig fint. Nu gør jeg så lige det, at jeg navigerer tilbage mod Varde nu. Og det der er i det, det er, at der i øjeblikket er en pokkers masse vejarbejde. Og det betyder, at bilen nok død og pine vil forsøge at tage mig den samme vej tilbage igen. Og derfor så kan jeg ikke helt regne med estimatet til at starte med, inden den beslutter sig for, at nu er jeg så langt nede, så nu er det nemmest rent faktisk at tage Vestkystvejen resten af vejen tilbage. Så det har jeg tænkt mig at prøve nu. Den siger, at jeg har 29% state of charge, når jeg lander tilbage i Varde, hvis jeg tager Vestkystvejen. To timer, 2 minutter og 20 sekunder. Jeg er jo nået frem til Varde med 27% state of charge. Bilen nåede faktisk 29, men det har så også været... Det blæste en del mere ved Ringkøbing, end det gør her ved Varde. Det skal siges, at BYD's elbiler, de har den der lille quirkiness, at du ikke kan trække forbrug ud for andet end de sidste 50 kørte kilometer. Sådan er det faktisk også med en del andre kinesiske elbiler. Og derfor så er jeg nødt til at sjusse mig lidt frem til forbruget ved at sammenholde de der sidste 50 kørte kilometers forbrug op mod de forbrugte procentpoint fra traktionsbatteriet. Det var jo sådan, at jeg startede med 60% på traktionsbatteriet herhjemme i indkørslen og endte efter de 140 km tilbage her med 27%. Det vil altså sige, at jeg havde et forbrug på 33% point på den tur. Og hvis jeg sammenholder de 2 tal op mod hinanden, så ser det ud som om, at bilen her på den her tur
under de forhold, som jeg nu havde kørt turen under, havde et forbrug på 218 watt-timer per kilometer. Og det giver mig altså så en realistisk rækkevidde, hvis jeg havde startet på 100% og hele vejen ned til 0% på 420 km. Det er overhovedet ikke imponerende med et traktionsbatteri, der er så stort, men holdt op imod bilens WLTP-opgivet rækkevidde, så er det egentlig ret meget i tråd med, hvad jeg kunne forvente her for den her årstid. Og mens jeg nu har de her forbrugstal frisk i erindring, så kunne jeg godt tænke mig at lave den her lille skæve udregning af, hvor billigt jeg reelt er i stand til at lade til 100 km kørsel i den her BYD Sea-Lion 7 med min private energiladeaftale. Naturligvis en ladeaftale, du kan få ved at klikke på linket, der ligger i videobeskrivelsen. Jeg havde jo et forbrug, der hed 218 watt-timer per kilometer. Det svarer til at sige 21,8 kWh for at køre 100 km. Jeg tillægger altid 12% oven i det tal til at dække for det, jeg kalder ladetab. Det er jo nemlig sådan, at når man lader sin elbil, særligt når man lader vekselstrøm, som man jo gør hjemme i sin egen indkørsel som oftest, så skal den strøm konverteres til jævnstrøm ned på traktionsbatteriet. I den proces, der opstår der noget varme, og det er jo ligesom energi, der skal komme et sted fra, og det ender altså med et ladetab. Der er også nogle systemer i bilen, der skal overvåge opladningen, og derfor så lægger jeg altid 12% oveni. Og hvis jeg lægger 12% oveni de 21,8 kWh, så ender jeg med at skulle lade 24,42 kWh for at have 21,8 kWh på mit traktionsbatteri. Natten mellem den 4. og 5. februar 2025, det var de bedste priser her inden for de seneste dage, hvor jeg har indspillet den her video. Der har jeg en gennemsnitlig omkostning per kilowatt-time på 1,80 kr. Jeg får så den højst mulige refusion tilbage fra energi, og det vil altså sige, at jeg får 89,5 øre retur. Så hvis jeg trækker de 89,5 øre ud af den 1,80 per kilowatt-time, så ender jeg med at kunne lade til 100 km kørsel for 23 kroner og 20 øre. Hvis du også godt kunne tænke dig en ladeaftale med ind til den, jeg har, så tjek det link, der ligger i videobeskrivelsen, og husk, at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere, og skulle du kontakte Energi, så må du meget gerne hilse fra mig. Men hvad så, hvis jeg kører af den hurtigste strækning motorvej, vi har i Danmark, og ovenikøbet forsøger at holde den højeste tilladte hastighed på hele turen? Hvad sker der så med forbruget? Men det skal vi også have fundet ud af. Så skal vi have lavet Odense Challenge med BYD Sea-Lion 7. Det er jo en bil, som har en WLTP-opgivet rækkevidde på 502 km, til trods for et gigantisk LFP-batteri på 91,3 kWh netto. Det bliver spændende at se, hvordan bilen kommer til at klare den her tur. Jeg kommer også til at ladeteste bilen. Den skulle jo faktisk kunne lade rigtig godt ifølge BYD, men det er altså en bil, som heller ikke har termostyring kørende i batteriet endnu. Der er selvfølgelig kølervæske, der florerer igennem batteripakken osv., men der er ikke kommet den softwareopdatering endnu, der gør, at bilen aktivt, altså op til DC-opladning og så videre, kan termostyre batteriet. Så det bliver ret spændende at se, hvordan bilen den klarer det her. Som jeg var inde på i min forrige video med bilen her, så er det, at man i bilens motorlayout har brugt det samme greb som blandt andet Tesla og MEB-platformen, altså med en permanent magnetmotor på bagakslen. Den skal altid tilføre strøm, og det er altså den motor, du har fordel af at køre med primært. Den her version, det er jo ikke en Excellence-udgave, den er så 4-hjulstræk, der sidder en induktionsmotor på forakslen, og den kan den så ved behov koble til og fra. For at være sikker på, at den induktionsmotor, den ikke kobler til i dag, så gør jeg det, at jeg går ind i den her energistyring her, så er der det, der hedder intelligent adaptionskontrol til drejningsmoment, det her iTAC. Det slår jeg lige fra, og så går jeg i mit drive mode, og så sætter jeg den i øko. Vejret i dag, det er sådan en helt almindelig februarvejr. Det er lige omkring 0 grader, gråt, trist. Og så skal jeg lige have nulstillet mit forbrug også. Det, der er med den her bil, det er, at den har det her sådan lidt spøjse, typisk for kinesiske biler system, hvor at man kun kan se forbruget for de sidste 50 km. Derfor så kommer jeg til både at kigge på grafen her, samtidig med, at jeg også lige, og det kan jeg også lige dokumentere her, i øjeblikket har 96% state of charge. Og så er der nogen, der tænker, jamen Jimmy, du plejer da at starte en Odense Challenge med 80% state of charge. Det er også rigtigt. Men jeg lavede bilen helt op til 100 i går. Det her, det er jo en LFP-batteripakke, der ligger i bilen. Og det betyder altså også, at en LFP-kemi er lidt udfordret af, at den helst får at vide præcis, hvor meget strøm der er på, skal ramme 100%. Og jeg har simpelthen ikke nået at køre mere end 4% af for at køre fra Varde og så her til Esbjerg Lufthavn. Så det jeg egentlig skal nu, det er at starte et stopur, og så kører vi.
så befinder jeg mig på den resteplads, hvorfra jeg plejer at lave min accelerationstest på de biler, hvor det er relevant. Og det synes jeg, der er på den her. Det er jo en bil, som har 530 hestekræfter, 690 Nm, er opgivet til at gå 0-100 på 4,5 sekund. Det skal vi selvfølgelig prøve af, om den kan. Det jeg lige går ind og gør, det er, at jeg sætter bilens iTAC, som jeg jo slog fra tidligere, for at give den mulighed for at trække på alle 4 poler, i gang. Og så går vi i det drive mode, der hedder Sport. Raceboxen her, den sidder i forruden, og jeg tæller ned. 3, 2, 1, go! Fuck, den er hurtig. Så dør den lidt. Hvis jeg lige hurtigt skal reflektere over den oplevelse, det er jo, som jeg plejer at sige, speederresponsen. Den er ikke super fed, men den trak virkelig fra 0 til 70 km i timen. Der bliver du virkelig trykket tilbage i sædet. Og så var det ligesom om, den mistede pusten lidt. Om jeg har temperatur nok i batteriet. Det kan være sådan noget som det. Jeg lavede jo bilen op hen over natten, så den var altså på 100% her i morges, da jeg stod op. Men 0-100, 4,86 sekunder. Og 0-130, 7,95. 30-130, 6,77. Så det vidner lidt om, at den taber pusten lidt deroppe af. Men det er ikke langsomt. Okay, så er jeg halvvejs. Det er lige gået op for mig, at jeg rent faktisk har glemt at navigere herover i dag. Så vi har jo ikke kigget på bilen her, som jo rent faktisk laver et estimat af, hvor meget strøm jeg ville komme frem med. Jeg er kommet frem med 48% state of charge. Jeg startede med 96, det vil sige, at jeg har brugt 48% point på at køre herover på et relativt stort batteri. Jeg kommer nok ikke udenom at skulle lade på turen hjem. Men det jeg i hvert fald gør nu, det er, at jeg så søger på Esbjerg Lufthavn. Søg. – 128 km til Esbjerg Lufthavn herfra. Estimeret 18% state of charge ved ankomst. Det tror jeg så ikke på. Men nu vender jeg. Okay. Ja, det er blevet tid til et pitstop. Jeg har 33% state of charge. Og det, der jo er lidt specielt, det er, at jeg kan ikke få dataerne frem, altså min estimerede state of charge, frem på skærmen her. Og derfor så er jeg nødt til at gå ud og så navigere til Esbjerg Lufthavn igen. Sæt som destination. Den startede med at sige, at jeg vil ramme Esbjerg Lufthavn med 18. Nu siger den 11%, og jeg er ikke engang kommet til Lillebælt endnu. Og det var også det, jeg havde på fornemmelsen. Så jeg lader her ved Lillebælt Nord, hvor jeg plejer. Der er ikke voldsomt travlt. Jeg skulle gerne kunne få rimelig hurtig strøm på, og det skynder mig lige at gå ud og gøre. Det tegner ikke helt vildt godt. Den sprang lige op og ladede med 70 kW. Bilen her er jo opgivet til at kunne lade med op til 230 kW. Og det vil så sige, at den skulle have en 10-80 tid på 24 minutter. Jeg lader med 8 kW i øjeblikket. Det er jo patetisk. Det var dog den mest vanvittige ladekurve, jeg har set endnu. Okay, jamen lad os komme videre. Nu siger den, at jeg rammer Esbjerg Lufthavn med 29%. Det gør jeg helt sikkert ikke, men jeg tror, jeg har nok. Så er jeg fremme. En mellemtid. Jeg er landet her tilbage med 18% state of charge. Måske har du allerede regnet det ud. Jeg kunne have kørt den her Odense Challenge uden at lade på min vej. Jeg startede jo med 96% state of charge og endte op med at lande i Esbjerg med 18%. Men
Jeg valgte altså at lade, og det gjorde jeg af flere grunde. Den primære, det var usikkerhed. Softwaren i bilen her, den er elendig på langtur. Bilen er enormt dårlig til at estimere, hvor meget strøm jeg kommer frem med, og det estimat, det har jeg ikke fremme på skærmen hele tiden. Noget andet, det er, at bilen her, den kører med en LFP-kemi. De her BYD Blade-batterier, det er jo dybest set LFP-batterier. Og den her kemi, den har jo en masse fordele, men en af ulemperne er også, at bilen, hvis ikke den har haft en fuld ladecyklus fra under 10% op til 100%, jamen så kan den godt være en lille smule upræcis på, hvor meget strøm der reelt er på batteriet. Og derfor så kunne jeg jo risikere at tro, at jeg havde 1, 2, 3% tilbage, og så lige pludselig bare løb tør. Men så var der jo den der chat-ladning, jeg lavede ved Lillebælt, hvor jeg endte med at spilde 17 minutter. Og de her 17 minutter, der fik jeg jo egentlig ikke tilført ret meget strøm, og det er i bund og grund, fordi ladekurven den gik fuldstændig banjo. Jeg tror primært, det her det drejer sig om, at jeg ikke havde varme nok i batteripakken, og da bilen i øjeblikket ikke kan prækonditionere batteriet, men det ifølge BUD skulle blive muligt efter en softwareopdatering, jamen så kan man jo bare håbe, det bliver bedre. Det jeg kan garantere dig, det er, at jeg lige om lidt i den her video laver en reel ladetest, hvor det faktisk lykkedes mig at få lidt mere varme i batteripakken, og så giver det måske et lidt mere retvisende billede af, hvordan bilen i hvert fald i fremtiden vil kunne komme til at lade, når den kan prækonditionere, eller når det bare er lidt luner i vejret. Men lad os lige prøve at bryde den her Odense Challenge ned i nogle kolde facts. Jeg kørte jo de her 258 km fra Esbjerg Lufthavn til drejebænken, afkørsel 50 og retur igen. På den tur, der var jeg inde og holdt stille, mens jeg lavede en accelerationstest. Jeg holdt også lidt stille ved drejebænken for lige at bruge navigationsanlægget. Og så holdt jeg jo stille i 17 minutter for at chatlade lidt ved Lillebælt Nord. Det resulterer så i, at jeg var 2 timer og 31 minutter om at køre de her 258 km. Det giver mig en gennemsnitshastighed på 86 km i timen, hvilket nok er noget af det langsomste, jeg har kørt den tur på. Men hvis jeg fradrager for al den tid, hvor jeg holdt stille, for jeg ville jo rent faktisk kunne have kørt den uden at lade, så havde jeg en gennemsnitshastighed på 116 km i timen, hvilket er meget middelmådigt. Hvis vi så kigger på bilens forbrug, så kan jeg jo ikke trække brugbare data ud af bilen, fordi den kun viser de seneste 50 kørte kilometers forbrug. Så det tal, det har jeg skævet lidt til under turen, og så har jeg kigget på, hvad jeg har forbrugt af procentpoint fra mit traktionsbatteri. Og hvis jeg kigger på de tal, så ser det faktisk ud til, at jeg har haft et forbrug på 329 watt-timer per kilometer, hvilket er fuldstændig sindssygt. Og det svarer til, at jeg vil have en praktisk rækkevidde fra 100% og ned til 0% med den gennemsnitshastighed og i de vejrmæssige forhold, som jeg kørte min Odense Challenge i, på 277 km. Og hvis jeg tager det tal og holder det op imod de 502 km WLTP, så passer det meget godt med alle mulige andre bilers WLTP-opgivet rækkevidder, og så de tal, de opnår her om vinteren. Nok om min Odense Challenge, så lad os se, hvordan den her bil den kan lade, efter den havde fået sparket lidt varme i batteripakken ved min chatladning ved Odense og kørt det sidste stykke til Esbjerg, og så tog jeg ladetesten ved en lader her i Varde. Lige godt 28 minutter fra 10 til 80%. BUD de lover 24 minutter, men ikke på noget som helst tidspunkt peakede jeg ved de her 230 kW, som BUD lover. Og jeg tænker, at det hele drejer sig om, at jeg ikke havde temperatur nok i batteripakken. Det havde nok hjulpet, at jeg havde chatladet lidt ved Lillebælt Nord. Det havde nok givet noget varme i batteripakken, men så længe bilen ikke er i stand til at prækonditionere batteriet, så når jeg altså ikke de her lovede 24 minutter. I hvert fald ikke her i starten af februar måned, hvor jeg har indspillet den her video. Og nu til de 5 bedste, men altså også de 5 værste ting, jeg har at sige om en BYD Sea-Lion 7. Lad os starte med det gode. Nummer 1 på listen, det er, at her får du rigtig meget bil for pengene. Du får en stor bil, du får en del udstyr, og så får du et relativt fint kvalitetsindtryk. Noget andet, der virkelig er fedt ved bilen her, det er altså det her kæmpe, gigantiske LFP-batteri, der ligger i bunden af bilen. Det er et blik ind i fremtiden. 91,3 kWh pakket ned i en bil af den her størrelse. Det er altså fedt. Tredje punkt, jeg er vild med ved bilen, det er designet. Fjerde punkt, bilen skal have ros for, det er pladsforholdene i kabinen.
Og så vil jeg altså også gerne rose BYD Sea-Line 7's praktikalitet. Den har et rigtig fornuftigt bagagerum. Den må trække 1500 kg på krogen, hvis du tager en firehjulstrukket udgave. Og så har den også en rigtig fin stor frunk. Men så er der altså også 5 punkter, hvor jeg ikke synes, at den BYD Sea-Line 7 den imponerer. Øverst på den liste, der er der, at det her det bare i min optik er en rigtig dårlig elbil. Den har et alt for højt forbrug, den har dårlig software, den kan ikke prækonditionere batteriet, og så får man ikke rigtig udnyttet de køreglæder, man kan få ud af en elbil, for eksempel i speederresponsen. Andet punkt, der kræver forbedring, det er bilens assistenssystemer. Tredje punkt, jeg heller ikke bryder mig om ved bilen, det er de store blinde vinkler, der er. Udover det, så er bilens 360-kamera heller ikke imponerende. Fjerde punkt, jeg heller ikke bryder mig om ved bilen, det er bilens klimaanlæg. Du skal konsekvent stille den på 4-25 grader for at holde varmen. Udover det, så er det, når du starter bilen op for koldt, så støjer det ekstremt meget, uden egentlig at have den store effekt. Og så kan bilen faktisk også godt finde på at dukke. Femte og sidste kritikpunkt går på bilens forlygter. Der er egentlig okay skud i lygterne, men altså styringen af op- og nedblænding, den er decideret forfærdelig. Men er det en bil, man overhovedet tør overveje? Ja, det synes jeg godt, det kan være. Hvis man bare går op i god garanti, for eksempel, jamen, så er det svært at finde noget, der er ret meget bedre end det, du får her. 6 års fabriksgaranti, og så et enormt godt 8 år eller 200.000 kilometers garanti på batteriet. Det kan man i hvert fald godt bruge til noget. Hvis jeg var i markedet efter en Sea-Line 7, som jeg trods alt synes er en pæn bil, jamen så havde jeg enten gået efter billigste variant med baghjulstræk, det man kalder en komfort, fordi at den har stort set det samme udstyr som den her. Den kommer bare kun med baghjulstræk og et mindre batteri, men den er også mere energieffektiv, og derfor så er der faktisk kun 20 km forskel på den WLTP-opgivet rækkevidde. Så den mellemste udgave, den her designudgave, den vil jeg glemme alt om, og enten som sagt vælge den billigste eller den dyreste Excellence-udgave, som jeg står ved her. Jeg håber, du kunne lide den her video, og hvis du kan lide flere videoer om elbiler, så tjek den video, der er lige her. Herover, hvor jeg står med pistolfingre, der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Husk at tjekke de relevante links, der er til mine samarbejdspartnere, og at du allerbedst støtter mig ved at benytte dem. Husk også, at du kan tjekke min shop. Du kan støtte mig med 29 kroner i måneden. Og husk også at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet. Hej!